Kevin har været i bad. Kevin dufter meget godt. Problemet er bare det, at Kevin han gider ikke spise. Har jeg noget at være gal over? Det føler jeg. Jeg føler et eller andet sted, jeg skal være indebrændt over. Han bare vil nøjes med vindruer. Sådan gang beef, et eller andet turkey. Hej, hej, mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbas, min kanal. Velkommen til. Håber du har haft en god sommer. Håber du har haft det godt. Jeg er det, man delvis kalder tilbage. Fordi sommeren er ved at være slut. Det sidste weekend, jeg kører på. Og der skal laves en musikvideo til Kevin Pedersen. Så Kevin Pedersen og mig, vi har noget samvær i den her weekend. Yeah. Så jeg skal faktisk, ja, gæt en gang. Jeg er 5 minutter for sent på en lige pt. I skrivende stund. For jeg skal hente Kevin Pedersen ned ved Hobro Banegård. Ja. Så jeg vil nu køre derned og sikre mig, at jeg har fået ham hentet. Kom så, Kirsten. Ja, det var godt. Og så der. Dygtig pige. Ej, det var godt. Og dygtig pige, det var godt. Vi siger lige dygtig pige til buffen. Det kan gennemmelden ikke finde ud af. Og det var så godt, at kunne den buff. Sådan. Radio til den lille hund, og så afsted ned til Hobro Banegård. Vi ses. Når vi henter Kevin P. Så er Kevin kommet med færgebussen, skulle jeg lige til at sige. Togbussen. Togbussen, fordi der er jo, den er jo galt i systemet. Nå, det er dine ørebøffer, der spiller. Hvorfor har du kørt musik? Ja. Så vi skal have noget, vi skal lige have noget handlet ind. Vi skal lige handle lidt ind. Ikke meget, bare lige lidt. Og så skal vi have fundet noget drik til hen over weekenden. Og så skal vi have sat lys til laderen, når vi kommer hjem. Lys til laderen, yes. Det skal vi lige have noteret os, for jeg har ikke... Det er ikke lavet lysene. Jo, vi skal have lavet lysene. Ja. Lysladning. Vi skal have sat strøm til lortet, så vi har noget på batteriet, for ellers så hjælper det ingenting, når vi står ude i marken. Så er vi landet hjemme med mig, og Kevin har været i bad. Kevin dufter meget godt. Ja. Problemet er bare det, at Kevin han gider ikke spise. Så jeg kan ikke engang invitere ham på mad. Har jeg noget at være gal over? Det føler jeg. Jeg føler et eller andet sted, jeg skal være indebrændt over. Han bare vil nøjes med vindruer. Mm-hmm. Og sådan gang beef, et eller andet turkey. Jeg kan hurtigt se det på grund af glansen, den anden var der. Sådan. Derimod så inviterede jeg ham jo på, selvfølgelig, en god klassiker her på kanalen. Så ved man godt, hvad det er, det der. Det er bare kuffergan. Den skal bare lige have, og så skal den bare lige... Og sådan. Så er den bare helt igennem fantastisk. Men det vil sige, at jeg kan spise om en halv time. Jeg aner ikke, hvornår drengen han er sulten, fordi sidste weekend... Der var heller ikke sulten, der skulle nærmest... Jeg prøvede faktisk at tvinge mig i ham, hvad gjorde han? Han ignorerede mig bare. Han gik det ind bare rigtigt. Ja, han kom til at gå ind på Facebook, ind på den der, og så ned på den der, og så over på ignoreringen. Så bliver jeg bare puttet på ignorering. Svøg! Jeg kom til at spise selv, hvis man ikke... Det har ikke noget med weekenden at gøre. Det har ikke noget med din madinteresse at gøre. Nej, det har ikke interesse at sige, at jeg spiser selv. Men okay, hvad skal du sige til? Jeg spiser selv. Han er meget stolt af, at han spiser selv. Ja, Brian, han kunne høre mig derude. Jeg står ved at sætte strøm til ladning til lamper til i aften. Så lige skal bare høre... Ad! Så tænker jeg, det er et insekt. Eller også har drengen fået... Nej. Nej. Han har måske fået selv i munden. Ja, han har fået selv i munden. Skal det her bare... Han kan ikke styre sin motorik, det stakkels væsen. Nej, det hænger du bare lige op over døren, så hvis du skal være her mere, så kan du bruge det igen, ikke? Op over døren. Op over døren. Op over. Op over døren. Op over. Ja, det skulle det vil jeg sige. Det vil nok være den bedste dør, fordi den anden er optaget. Og så har pappa og far her jo været i gang igen, og så... Ja, fordi... At jeg synes jo, at drengen han skal have noget at spise. Han kan ikke gå rundt og leve af bare bajer og vindruer, vel? Jeg var lidt efter ham. Jeg har en lidt dårlig smag i munden. Nå, den kan lige skylle ned med en bajer. Jamen, sådan er det jo. Vi skal have optaget noget video. Det er derfor Kevin P. han er her, hvis jeg ikke har fået sagt det. Så vi skal spendere en weekend sammen med ham og få lavet noget musikvideo til ham. Så er spørgsmålet bare, hvad vi får lavet til ham. Det ved vi ikke. Kirsten, hun tror, hun skal have gulerod igen, fordi der er nogen, der er inde i køleskabet. Men det skal hun ikke. Hun er så godt. Lort buff. Så er jeg lige ked af, at jeg skal sige, ikke også? Det er faktisk lidt noget lort, fordi i princippet så er knejten her overhovedet ikke hørt efter. Hvad? Jeg har ikke hørt efter. Jeg har sagt, at han skulle fjerne puderne, ikke også? Hvad gør han? Hvad gør han? Nej. Ikke et skid. Nej. Hvad så nej? Hvad siger du nej til? Du fjernede bare 2 af puderne, og så sagde du, det var bedst for dem, og du sagde ikke, at jeg skulle fjerne nogen. Nå, ja, okay. Jamen altså, det er jo op ad bakke med ham derovre. Pointen var, at vi skulle lave noget video i dag. Men vi så en masse videoer. Men vi så en masse videoer i dag. Vi genså faktisk alle vores YouTube-videoer fra Holst Grillfest. Pisse hyggeligt. Hvorfor? Det er fordi, det er kun en uge siden, vi har været. Ja, fordi det er kun en uge siden, vi har været der. Og det er godt at genopleve og genopfriske og alt sådan her. Vi blev helt nostalgiske. Vi tog den helt tilbage fra mit første besøg hos Holst til... Ja, vi så også alle 3-4 Kevin-videoer. Men det vil så sige, at vi har ikke været særlig produktive. Det er lidt noget puls. Ja, vi fandt lige på en lille snak med, hvad vi kunne gøre i morgen. Ja, altså, og... Vi
vi har lige skrabet overfladen. Vi snakkede om, hvis vi skulle bruge en hvid væg, ikke, så kunne vi bare lige fjerne det der bord derovre, fordi det står på hjul, ikke, og så kunne vi bare lige rulle det væk, og så fjerne de der stativer. Så havde vi en hvid væg. Og så fandt jeg også trøje frem. Men så var der jo noget med, at der var noget mørke. Vi skulle have noget mørke, før vi kan optage det. Så det vil sige, at i morgen skal vi vente til sådan cirka samme tidspunkt som nu, for at kan optage videoen. Så vi er ikke så produktive i dag, men vi har fået noget at spise. Og jeg har også tvunget ham til at spise nogle nudler, som han selv har findet. Og så står der nogle vindruer herude, som han ikke har fået ud endnu. Og jeg fik en pizza. Det var godt. Og ellers så har vi sådan set bare hygget, smagt lidt på nogle genstande, og så er der vist ikke sket så meget mere, vel, Kevin? Ja, men det er helt okay, fordi du smitter mig bare godt. Sådan der. Og så tror jeg lige, vi fjerner dem her, for ellers så vælter han dem. Ja, men han har slået ind i dem. Jeg har også væltet dem på et tidspunkt. Meget upraktisk, jeg burde bare smide dem ud. Hvad er det for noget, jeg snakker om? Det er dem der. Skal se, kan I se dem? Kan I se dem overhovedet? Der står to bordplader her, som hører til det bord her. Og Kevin, han har ikke lavet noget som helst video-vlogging for i dag, så jeg går ikke ud fra, at der kommer noget ud på hans kanal angående det her. Men pointen var jo, at vi skulle lave noget video, og vi skulle lave noget, der ligger bag musikvideoen til. Hvad fanden hedder den egentlig? Sangen? Ja. Den hedder Kevin, han starter med at vlogge i morgen. Okay, det bliver en god sang. Kevin starter med at vlogge i morgen. Den hedder Hobby. Omkvæd. Den hedder Hobby. Når den hedder Hobby. Åh, så er din kæreste, der skal synge om. Nej. Er hun måske ikke din hobby? Teknisk set er du min hobby, fordi vi laver den samme hobby. Åh, ja, okay, godt ord igen. Du er en del af min hobby. Yes. Ja, okay, ja. Okay, du er et redskab i min hobby. Du er min hobby. Jeg er nu den, der siger godnat. Klokken den er 2:16. Vi ses i morgen. Forhåbentlig til en lidt mere produktiv dag. Vi er selvfølgelig imod lys, fordi han har brug for mørke, fordi vi skal lave noget lys og nogle silhuetter. Og så skulle vi ud og spejde efter nogle lokationer, hvor vi kan lave noget video til ham. Så det bliver spændende at se, om vi kan finde det. Jeg er den der skreden. Hold jer munter. Sov godt, eller det vil jeg gøre i hvert fald. Morgen. Halli, halløj, en mand i dametøj. Kevin P., værsgo. Der er en t-shirt på. Nå, okay, så slipper du dig for det. Der var du sgu heldig, din lille lort, hva'? Jeg er meget utilfreds med den knægt der. Jeg vidste jo ikke, at han ikke var ryger. Jeg har altid troet, at den dreng han ryger, fordi han har flere smøger med, end jeg nogensinde har på et hotel. Altså, nu går jeg ikke så altid på hotel, men altså. Det her, det er en 60-pak, ikke også? De gange, vi var hjemme ved ham, det er faktisk lige gået op for mig. Det er faktisk helt sindssygt. Jeg sad og tænkte, hvorfor fanden skal han ikke ud og ryge? Fordi de gange, vi har været hjemme ved ham, der har han siddet på sit værelse med sin PC, og bare tændt den ene smøg efter den anden smøg, og han havde de der tobaksæsker med til Holst, hvor jeg sad og sagde, så rul da for helvede lortet, så du er klar til at ryge, når du skal ryge, forudse dine handlinger. Der har han jo købt de der mega store bøtter der. Og nu han har været i vågen i 2 timer, og han har ikke været ude at ryge, og så tænkte jeg, det var sgu mærkeligt. Jeg er nødt til at spørge ham. Skal du ikke lige ud at ryge? Nej, jeg ryger kun, når jeg drikker. Så inden sådan må drukken mig, da jeg var nede og besøge ham, de gange jeg har set ham, og nu sidder han her og overhovedet ikke ryger. Så det er fandme sygt. Jeg troede, han ryger. Det er sygt. Det er sygt. Og så er der folk på min egen kanal, der tror, jeg ikke er ryger, fordi at jeg ikke drikker særlig meget. Det er sådan, what? Altså, det giver, der er ting, der ikke giver mening engang imellem. Nå, men altså, vi er i hvert fald stået op, og vi har været i gang, og vi har så ikke fået lavet en skid, så det er bare mega... Ja, vi har planlagt, at vi skal ud og kigge efter en lokation, så vi kan bruge til noget. Så det er vores plan indtil videre. Altså, vi ikke også enige om det her perfekt? Jo. Men der er ingen, der har stillet lys op, der er ingen, der har rettet kameraet ind, og der er ingen, der har gjort noget sådan, så når mørket falder på, bang, så går vi i gang. Det er ikke det. Vi er ikke særlig aktive, vi er ikke særlig produktive. Vi er meget inaktive i den her uge, den her weekend, den her et eller andet. Det er lort. Det er jo hyggeligt at hyggesnakke mange gange. Jeg sad derovre ved at uploade videoer til den her kommende uge. Starter allerede i morgen med den første for grillfest fra Holst. Pointen er, at Kevin han ser... her, og så siger han lige pludselig, nej, Julie har uploadet sit grillfest Holst noget. Ja, okay. Over kig den. Der gik der lidt selvsving ind, fordi så fandt vi en ny video, og så fandt han en video på sin mobiltelefon, og nu har vi så set 3 videoer, og vi er stadigvæk ikke kommet. Så det jeg bare vil sige her, det er, at vi er meget inaktive, føler jeg. Kirsten har været over at kigge på en godbid, og jeg har ikke fået kraft, det er ligesom, hun er ligesom ham derovre. Spis ingenting, gør de. Og jeg er allerede sulten. Jeg har lyst til at gå ud. Altså, jeg har yoghurt herovre, men jeg gider kraftigt ikke spise yoghurt, fordi det ved jeg, det kommer til det næste lange stykke tid. Så det, jeg faktisk har allermest lyst til, det er at gå over og rykke 2. Det tror jeg sgu, jeg gør. Jeg vil have rundstykker til morgenmad. Frosne rundstykker, bare roligt. Så rig er jeg sgu heller ikke. Endelig! Langt og længe. Eller, ej, det er også ondskabsfuldt at sige, men alligevel.
Kevin har brainstormet lidt sine idéer til mig. Jeg har sådan lidt en idé om, hvad vi skal lave nu. Det er lidt svært, når man ikke har noget at gå ud fra. Så vi skal have en motoriseret slider sat i gang. Vi skal have noget lys ud i haven, og vi skal have nogle kulørte lamper ud i haven. Vi skal have flyttet min bil over til den ene side, for at kan optage igennem ruden i et spejl, hvor han står rapper. Og så har vi en væg herinde, vi skal have gjort klar til ham. Så er spørgsmålet bare, om vi skal bruge den væg herinde, Danny. Eller om vi skulle tage og flytte rundt på nogle ting herinde på min datters værelse, så vi får den væg der. Men det er så alligevel mange ting, der skal flyttes. Men væggen, jeg føler væggen bliver lidt større ved det, at man gør det på den måde. Fordi herinde, der har vi nemlig et hul, og det hul irriterer mig. Og det har irriteret mig i min egen video nemlig også. Og derfor så hænger der nu en brumbarski. En brumbarski, brumslaski. Lige der. Hul lige der, ikke? Den der hul der, ikke? Det kan jeg godt se. Det kan jeg godt se. Kan I ikke godt se det? Kan I ikke godt se det? I bliver nødt til at se det. Så skal bare sætte noget lys op til det. Det skulle ikke være noget problem. Og nu har jeg også hørt sangen for første gang. Det har jeg også fået gjort. Det var også dejligt lige at få en idé om, hvad det er for en sang, han mener, vi synes, vi skal. Ja, det bliver godt. Og det er derfor, jeg har valgt at anskaffe mig det her kamera. Det er fordi, at jeg har meget, meget sjældent tur optage på båden over til min far. Jeg har meget sjældent tur optage i butikker og sådan noget. Det her givet mig blod på tanden. Ja. Fordi det er så lille. Fordi det er diskret. Lige præcis. Kæmmer mig har lavet noget her. Det er fedt. Jeg har sat noget lys op til mig og Kevin. Se, der er en stor lysstamp der, og så en stor lys der, og så der lyset, og så en pind og en næ, og en pose. Jeg laver en pose. Der er en sten i den pose der. Jeg skal bare bruge den som ballast. Og så har jeg siddet her, og så har jeg lavet noget video med Kevin, og ser her, hugger sig. Ej, men det var så godt. Og Kevin, han har set det over på storskærm, i stedet for bare på kameraskærmen. Så han har bedre kunne danse et billede af det, og faktisk blev en... så begyndte hans hjerne at arbejde for fuld skrue. Og det gør jo så, at manden begynder at komme ind i det mode, vi har brug for, hvor han ligesom kommer på idéer, kommer på ting, begynder at danse musikvideoen op i hovedet, og dermed så ved han så, hvad han skal bruge fremadrettet. Og det er jo sådan noget, der gør, at jeg lige pludselig har noget at arbejde med, og kan arbejde, og kan komme videre i det, jeg gerne vil. Nu kommer det her bord til at stå dumt, men det er jo fordi, vi flytter den der fremad, for der er plads til den lampe der. Hvor fanden skal jeg sidde? Skal jeg sidde her? Kommer godt nok tæt på ham. Jeg tror, jeg skal ligge op på bordet, så det lækker ud. lækker mig. Nå, Kevin P. med det C til det B. Og åbne det noget bogstaver. Skud ud til nem ID. Med Kevin P. Lige præcis. Vi vil have en velfortjent pause. Det skal man have en gang med, har jeg hørt. Vi har knoppet. Jamen, altså, jeg sveder da. Eller det har jeg i hvert fald gjort. Og så tændte jeg fanen, så holdt det op. Du er lækker. Kevin har fået det bedre. Han havde det faktisk ikke særlig godt til at starte med. Nej. Han var faktisk lidt skidt med, og så fik han noget at spise. Ja, Kevin, du fik noget at spise. Glem det ikke. Det er måske jo mælken, der gjorde det. Jeg er stærkt overbevist om, det var maden, der gjorde det. Han er stærkt overbevist om, at det faktisk var hans medicin, der gjorde det. Man. Det var lige efter to. Det kan være, det er mælken, der gjorde det, men det var ingen af os, der satsede på. Altså, men jeg sagde, mælken, den var godt nok for frisken. Ja, det var for frisken, sagde han godt. Den er trykket lige ud af korn nu. Ej, det føles som om, jeg har været ved at få en influenza. Og virkelig ondt i alle ledene. Men du har det bedre nu? Ja, det er meget bedre. Det kan også være, det er på grund af, at vi er i gang med at arbejde, så sådan der adrenalin kører, du ved. Ja, og tankerne kører et andet sted end ej, jeg har lidt syg dårlig. Jeg har lidt ondt i hofteloften. Jeg har lidt ondt i numsen. Nej, du har ikke ondt i numsen. Jeg har ikke været der. Nej, men det var jeg stærkt opvist om, du ville sige jo. Men vi er i gang med at lave det, og det er fedt. Det er fedt at komme i gang. Nu har vi også stadigvæk nogle dagoptagelser, der kan tages derinde. Og vi har nogle aften-nat-optagelser ude i haven, vi også lige skal sætte op til. Men det gør vi først senere, når vi er kommet dertil, at vi skal lave det derude. Og natten er så småt begyndt at lægge sig på. For der går ikke længe, så kommer myggene. Drøm jo! Kan ikke lide dem. Så var det jo lige Kevin P., han kom på en idé. Tak ved ham, så får vi det her. Så nu får vi pizza, og det er faktisk længe siden, jeg har fået sådan en her. Det er tosset længe siden, jeg har fået sådan en der. Så den glæder mig faktisk lidt til. Og så skal vi se noget YouTube igen, og så må vi håbe, vi ikke går i staver. Vi har noget ude i garagen, vi skal optage, inden solen går ned. Og når solen så går ned, så går vi nemlig over på, så går vi over ud på græsset og håber på, at vejret det forbliver godt. Fordi der har lige været et møgskyld af en anden verden. Så det var ikke så godt. Det var ikke lige planen i hvert fald. Men nu skal vi spise, og det bliver guf nam nam. Det er rigtigt. Så fik vi lige noget at spise. Det var fandme skønt, og så
Så er egoisten på sportskassen, når det er fandme godt. Jeg skal nok lige pause det, så vi bedre kan høre, hvad du siger. Vi pauser lige, Brian. Ja, det er fordi, at vi er stadigvæk, som sagt, ja, det er kun en uge siden, vi var der sidst til Holsted Grillfest, så vi har været sådan lidt, stadigvæk sådan lige hyped over det, den gode stemning. Så vi har faktisk været igennem at tjekke nærmest alle dem, der har uploadet fra i år, sidste år, forrige år. Og så videre. Der er gået lidt grillfest hos Holst i den. På tv og på mobiler og stort set alt. Ej, prøv lige at se, den her, den lige blevet lagt op. Så ind og se den. Helt fjollet. Men det er hyggeligt. Yeah. Det er hyggeligt at få noget nostalgi også. Det er fag. Så har vi været over i garagen og lavet nogle optagelser. Og vi har brugt mit sidespejl. Og jeg har så glemt at lave video derovre. Så det næste projekt, det er sådan set video ude i haven. Hvor vi skal bruge en lampe, tror jeg, og så lige kameraføring, og så noget lys bagved, og så er vi sådan set færdige. Han virker godt begejstret for de videoer, han kommer til at få med hjem, så det er jo super lækkert et eller andet sted, at han har det, fordi det er jo træls at ikke være fresh, og ikke være klar på det, og ikke være tilfreds med det, man får med hjem. Kom hjem lidt trist ved mod. Så jeg har spurgt ham par gange, uanset hvordan det ledes, vi arbejder sammen, så stiller jeg det spørgsmål hver eneste gang alligevel, om er du tilfreds med det, du har? Er du tilfreds med det, du ser? Er du tilfreds? Og som regel, så snakker jeg lys og billede, og han tænker måske performance, og hvordan det ledes, rappen, den følger læberne, eller hvor godt det går med at rappe den, eller hvor svær teksten er, eller hvor forpustet han bliver, fordi der er nogen. Han vælger nogle svære tekster, synes jeg, eller han skriver nogle svære tekster. Så derfor så er der nogle gange, hvor vi kigger lidt forskelligt på tingene, men alligevel så bliver vi enige om, at det er faktisk et godt resultat, og vi er godt tilfreds med det, der er, og sådan noget. Så det er positivt nok et eller andet sted. Det næste, det bliver udenfor, hvor han lige ser og rapper lidt. Nu har vi lavet noget belysning eller noget over i værkstedet, så det var godt nok. Jeg vil smutte tilbage til oprydningen. Der er jo som sagt noget oprydning med det her. Et bord, der skal på plads herovre, og noget lys, der skal, og noget ledning. Kameratask, lampetasker. Der er altid lige noget, der skal ryddes op, når man laver sådan noget her. Så har vi også lige noget oprydning herinde også. En lampe og lampeskærm. Og så en taske, hvor der skal være noget ledningværk og nogle. Hvad fanden var det sidste? Det var et stativ. Jeg mangler stativ i den taske der. Sådan, så den er altid klar til lige op under armen og så ud af døren. Nå, jeg vil i hvert fald sige for nu. Se senere. Forhåbentlig så husker jeg at tage med ud i haven. Det kunne være rart. Så er vi simpelthen i gang med de aller sidste optagelser til musikvideoen. Simpelthen blev det så godt i går, Brian. Jo, det er til det fedt. Det er awesome. Awesome ko. Så, og det bliver her i hjørnet. Så må vi se, om det kan blive til noget, når Kevin han træder ind i, og hvordan det ledes med lys og billeder og så videre. Lige nu har jeg bare sat det op, og min gimbal den kører derude, som I nok kan se. Så det er bare fint. Den arbejder mod alt muligt. Det er lige som det skal være. Så tror jeg, vi skal tage i gang, inden alle fluer og insekter de kommer og placerer sig på alt det her, vi ikke skal. Ja, det lønner løg. Så er vi færdige. Vi har faktisk det, vi kalder en rap, eller en rap. Musikvideoen er færdig med andre ord. Og det er sådan set bare lige det, jeg vil sige til jer. Og så vil jeg sætte dem ud til Kevin. Tag en røg og en genstand. Og så er det det for i dag. Og naboen, de holder fest. Ej, det er faktisk en gadefest, en fest med alle de der naboer, der bor i området. Så der var jeg egentlig inviteret, men har ikke svaret på den. Og Kevin kom på besøg i weekend, så jeg vil ikke stikke af på den måde. Så det næste, det er, at nu tager vi og sætter os ned og slapper af, og så hygger vi os lidt, og så går vi nok i seng, og så står vi op, finder ud af, hvornår han skal med toget, får noget at spise, inden jeg kører ham afsted, og så var det den weekend. Fæ, det var cool at have ham på besøg. Tak fordi du kiggede forbi, Kevin. Selv tak, ven. Skal vi smage på de små fugle nu? Det var en syg god idé. Ja. Kevin fik en syg god idé mere. Det gør vi lige. Vi skal bare have nogle små shotsglas, så. Ja. Vi skal have, jeg finder lidt glas. Tak at være Kevin, så er vi sådan en på kølagen. Jeg kan sige, det er bare fedt. Så er det nok. Du kan slet ikke få øje på mig. Jeg skal lige have en shotsglas. Har jeg overhovedet shotsglas? Nå, den skal også lige pakkes ved. Men tæt på er vi færdige med at pakke. Nu skal vi se, har jeg nogle shotsglas overhovedet? Det er faktisk noget, jeg ikke har. Fuck. Hvorfor har jeg ikke det? Hvorfor har jeg ikke shotsglas? Det skal man sgu da have. Men ved at huske den, der skal der være shotsglas. Åh, det har jeg også. Nice! Jeg kan ikke huske, hvorfor jeg har købt den, men jeg har købt den. Fedt! Skal du sætte der med to glas, jeg tager. Og så den her. In the cool scape. In the cool scape. In the cool scape. In the cool scape. Vi ses i morgen. Kan I hygge jer? Godmorgen og velkommen til Ninja'en, der ligger derovre på sofaen. Han stod op, uden jeg opdagede det. Det var faktisk lidt fascinerende. Men jeg vågnede, dengang jeg hørte vandet rende. Jeg vil bare lige sige, at jeg skal køre Kevin P. ned til Hobro togstationen, togbanen, togting noget i dag. Og vi
har 20 minutter til at gøre os klar på, og så kører vi om 22 minutter, tror jeg. Og så vil jeg bare sige, det var det for i den her gang. Kevin han stod op og tog en bad, jeg har lige fået et bad, og vi har lige stået. Jeg vil faktisk jeg fik øjen kravt direkte ud i badet, og så var det der. Så hvis jeg ser lidt klat øjet ud, så ved du hvorfor. Hvis jeg ikke lyder særlig, hvis jeg lyder temmelig krokket. Vi skreg jo egentlig ikke rigtigt i går, vi fik det bare lidt at drikke og lidt at ryge på. Så det er sådan det. Og så kan det også bare være det morgenkrokkede stemme. Jeg har stadigvæk den pose chips over for Holsted. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg egentlig ikke har tænkt mig at inhalere den. Det forstår jeg faktisk ikke. Den er så fin. Jeg er bange for, at jeg skal dele den med nogen. Jeg vil gerne have den for mig selv. Kims, det er kun sulten. Du er kun sulten for sjov, hvis du spiser sådan noget. Og det har jeg ikke været egentlig indtil videre. Jeg har været sulten for alvor. Det er været for, den, den pose den kommer til at holde længe, mand. Eller også så skal jeg købe noget dip og... det er længe siden. Jeg har ikke nogen tømmermænd, så der er ikke nogen grundlag for det. Sidste gang jeg gjorde det, havde jeg nemt tømmermænd. Det var godt. Det var rigtig godt. Salted chips og så holiday. Jeg tror, det var 5 brev eller sådan noget, jeg havde lige sådan en halv liter. Og så sad jeg bare og skovlte det der dip ind. Der var ikke, hvor flere dip så ud med resten af chipsene. Jeg er bare nasty, når det går til det. Men det er så sjældent, jeg gør det, så det er okay at være klam på den konto. Hvis det er noget, man gjorde en gang om ugen, eller hver uge, eller flere gange i ugen, så tror jeg nok, det er noget, man skulle overveje eller være med. Jeg har også hørt, der var en cheesy yoghurt-agtig et eller andet, man kunne bruge, fordi der var på lavere procenter end den der, jeg bruger. Jeg bruger den på 9% i forvejen. Og tænkte, det er en god træk, Brian, i stedet for 18%. Nå. Jeg vil egentlig ikke rigtig forstyrre længere. Jeg vil bare lige sige, at vi stod op. Vi har fået en bad. Vi er på vej tankemæssigt mod Hobro. Yes. Vi er på Hobro Banegård, og vi er ved at sige farvel til Kevin. Vi giver ham lige en krammer. Vi ses, Brian. Yes. Kan du have det godt? I lige måde, man. Indtil tak. Vi ses igen. Og tak for en hyggelig weekend. I lige måde. Jo, tak. Kom godt hjem. Jo, tak. God togtur, god bustur, god alt muligt. Yes. Op for dig. Nu gjorde Kevin det med hånden. Det er ikke, fordi han ikke må lukke, men der er bare et eller andet inde i mig, der siger, at det skal være mit logo, for den er god. Så jeg vil gerne lade sige tusind tak, fordi du kiggede ind og fulgte lidt med i mig og Kevins videomaking her. Kan du have en god dag, og tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Op for dig.